Det holder ikke det her. Så lad os gøre noget ved det. En pæn skjorte. Jeg bor langt ude på landet. Det kan man så godt se. Kæft, hvor er mørkt. Ja, du er tosset. Så skal jeg sgu i bad. Goddag, mit navn er René Kim. Og jeg vil lukke bede mig. Jeg kunne egentlig godt tænke om noget pige. Det må jeg sgu gerne. Det må jeg gerne sige. Så selvfølgelig skal jeg lave en video. Jeg er en frisk ung mand på 35. Jeg ved godt, der var nogle pige, der tænker, nej! Han udstiller mit liv. Nej, det gør jeg ikke. Det kunne jeg aldrig finde på. Aldrig. I'm sorry. Det er mit liv til krigen, og det er hvad fanden. Vi får os lidt lidt sjovt. Fuck det. Sådan lige. Yeah! Jeg bor hjemme hos min kammerat. Oppe ved Kiggehyllinge. Jeg klarer mig selv. Det er meget vigtigt. Jeg er blevet meget og fundet mig lidt. Jeg er pensionist. Nej, det er ikke fordi jeg er psykisk syg og ser små grønne mænd, der hopper rundt og siger, at jeg skal gøre mærkelige ting. Nej. Jeg har været lam i kroppen. Godt så. Så er det fundet ud af, hvem jeg er. Meget vigtigt. Godt så. Jamen helt ærligt, jeg snakker til mig, som jeg er. Jeg ved godt, at den kan være super svær. Fordi folk undrer sig over, sig mig engang, hvordan er du endt her? Ja, det ved jeg sgu ikke. Hey, lykke, lotto, whatever. Hey, det er onsdag, der er lotto-millioner. Og jeg søger i bund og grund en kæreste. Vi lever i år 2011, det er sådan alle på Facebook og Twitter og whatever, altså en iPad op i røven, og så giver den gas. Så det er ikke lige mener om min stil, men altså. Han prøver jo at passe ind, så godt man nu kan. Sådan noget. Fucker. Et halvt hoved. Sådan der. Lang historie kort. I 1999 var jeg en af Danmarks yngste IT-chefer. Jeg har været med til at bygge et bruger hver dag. Det der smarte internet noget. Jeg er uddannet elektronikmekaniker. For at gøre en lang historie meget kort, så har jeg været lam i kroppen på gang. Holy fuck, hvordan har jeg overlevet? Fordi livet er så sindssygt fedt. Jeg skal helt frem i pappet for at sige det mildt. Jeg ryger. Og så vil jeg gerne have en kæreste. Så har jeg lyst til at dele lidt oplevelser sammen med mig. Gode og dårlige og alt det der. En, der gider at være sammen med mig. Og det kræver bestemt sig en kvinde at være sammen med en fyr som mig. Jeg er god, omgængelig og ren. Lige nu er jeg i hvert fald. Jeg giver nogle rigtig modbydeligt gode orgasmer. Men det siger alle fyre, så fuck det. Der er ingen skam i at være selvfed, hvis man har noget at have det i, vel at mærke. Det er som sagt mit tossede forsøg på at bare gøre et eller andet åndssvagt. Det gennemsnitligt, det er jeg ingen del af. Hallo, jeg lever min drøm. Hallo, jeg laver musik hver dag. Jeg klipper video som sindssyg. Jeg laver grafik. Jeg udtrykker mig kort sagt hele tiden. Jeg kan ikke lade være. Har prøvet, du er ikke. Jeg er nødt til at udtrykke. Selvom jeg overhovedet ikke har glemt drengerøven i mig, så kan jeg altså også være dybt bundhamrende seriøs. Jeg har så valgt, at det skal ikke præge mit liv. Det, der skal præge mit liv, det er at være mig og bare rende rundt og have det godt. Men en gang imellem, så ved I godt alle sammen, så savner man en kvinde. Ingen hvilken som helst kvinde, nej. Hun skal være bevidst om sig selv. En, der kan tage det seriøst, når jeg siger, det er dig, jeg elsker. Jeg elsker dig. Uden at være den der gaff-tæp-klemmende trunte. Det gider jeg ikke. Ja, hvad er det for et job? Det er ikke sikkert, at der er nogen skjult dagsorden. Det kan være, at jeg bare mener det. Nu er der sådan cirka 600-700.000 kvinder, der råber og skriger, fordi kan vi ikke have. Og hvad så? Nu prøver jeg i hvert fald. Så hele alle tøser overbevise mig om, at der stadigvæk findes en tro på det bedre i mennesker.